til Skorbo News, onsdag, uge 1, med Tobias og Andreas, som du plejer. Det er dejligt at være tilbage. Ja, vi har været langt væk. Hvor lang tid er det? Vi har været væk 24 timer. Men det føles ikke som det føles som en uge. Det føles som måneder. Det er fantastisk at være til det, er ret Elsker at være sammen med jer. Det er fantastisk. I hvert fald, i dag, der afslører vi lærerne på Skorbo. Vi har et chokerende afsnit til jer i dag. Det er simpelthen det, altså. Et afsnit om afsløring af lærerne. Vi afslører blandt andet Kate. Vi afslører Kate, vi afslører Anja. Deres skumle alternative undervisningsmetoder. Vi må advare mod stærke billeder til de unge. Vi har en live reporter. Vi har en live reporter ude, altså det er mig. Det er derude. Ja. Nå. Jeg glemte kaffen. Glem kaffen? Nej. God tur. Fantastisk. Og det er bare super. Ud. Mega klart. Jeg står nu hernede i hallen, hvor kunstsporet og værkstedssporet arbejder hårdt på scenen, men jeg føler ligesom, der foregår noget skummelt over ved kunstsporet. Lad os kigge lidt nærmere på Kates undervisningsmetoder. Vi er nu her ved Kate på kunstsporet, som står for at lave laderne sammen med eleverne, og jeg vil med glæde stille hende nogle spørgsmål nu. Hej Kate. Hej så. Kate, hvad gør du, hvis eleverne de ikke tegner ordentligt, eller det de laver det så grimt ud? Jamen, vores metode til at få eleverne til at lave noget, det er simpelthen, at de får slag over fingrene. Det er som i gamle dage, så må de lægge hænderne frem, og så har vi i sådan en lineal, og så får de et slag. Dang. Alt efter, hvordan forseelsen er, x antal slag. Okay. Det er jo også meget fair, kan man sige. Ja, altså det gør, at vi har ingen problemer. Det hele det kører, som det skal, og vi holder vores tidsplan. Fantastisk. Tobias, kunne du prøve at få et interview med en af offrene? Vi har opfanget, at der foregår noget meget, meget skummelt på kunstbordet. Læreren slår eleverne, og hvis de ikke gør noget rigtigt, så får de ikke aftensmad. Hvad har du at sige til det, Sander? Det er korrekt. Ja. Er du sikker? Hvordan kan du vide det, når du ikke er på kunst? Nå ja. Cut the tape. Det ser godt nok skummelt ud. Det ser skummelt ud. Jeg havde ikke regnet med, at sådan en ting ville ske her på Skorbo. Nej, det duer ikke. Det duer ikke. Vi har også fået fat i nogle hemmelige optagelser af Anjas undervisningsmetoder. Igen, farlige billeder. Pas på. Vi får en eksklusiv video af Anja, der træner de små børn. Og man kan jo tydeligt se, at hun bare koster rundt med dem. Det er jo fuldstændig vanvittigt. Der sparker jeg lige i. Som I kan se, så står Kate lige nu og afpresser 2 elever. Det er forfærdeligt. Skal vi rykke lidt tættere på? Keep a distance. Hun skulle nødt få fat i os. Prøv lige her. Hør nu, hør. Nu sker det. Du slår til nu. Den var brutal. Tilbage til studiet. Ja. Hold da op, det var godt nok. Det var voldsomt. Det havde jeg ærligt talt ikke regnet med. Det var voldsomt. Det var godt nok. Altså, det var brutalt. Det var ærligt talt at sige. Det var det altså, det var det. Men endnu en gang, det er derfor, vi har news-teamet til at rapportere for sådan sager. Vi har folk til at bakke os op. Altså, vi har et fantastisk hold. Vi har et fantastisk hold. Vi har os. Det er jo det bedste. Men vi har jo også. Præcis. Men det. Vi er her til at afsløre sådan nogle sager, så det ikke sker igen. Så hvis I har et problem, så kan I bare skrive det til os, så skal vi nok tage os af det. Vi tager det. Vi klarer den. Eller måske ikke. I kan i hvert fald skrive til os. Måske kan I lave en illusion om, vi får det godt at skrive til. Nå, det er også lige meget. Men vi er Skorbos lokale journalister. Men endnu en gang, tak for i dag. Hej. Samme tid, samme sted i morgen. Kæft, den er god.